Vi har valgt at se på overemnet CO2 som en af vores fremtidige problemer. CO2 er en af de største drivhusgasser, som er skyld i, at vores klima ændres, hvilket kan have grusomme konsekvenser i vores fremtid. Under CO2 har vi tænkt os at fokusere på den del af udslippet, der hedder transport. Transporten består af 26,7% af det samlede CO2-udslip. Vi har tænkt os at se på brintbilen som et alternativ til den transport, vi har i øjeblikket. Vi vil derved prøve at løse en af de store problemer ved en brintbil, nemlig opbevaringen af brint. En måde at lave brint på er ved at tage og lægge noget magnesium ned i noget saltsyre. Derved vil saltsyren afgive sin H-atom, og det at lave MgCl i stedet for. Denne H-atom er så brint. Fremstillingen af brint kan ske ved hjælp af en elektrolyse. En elektrolyse foregår ved, at man starter med at tage to kamre. Imellem disse kamre har man en slags væg. I det ene kammer, der fylder vi H-atomer i, og i det andet O-atomer. Vi forbinder disse kamre med ledninger, og det der skal have strøm. Væggen mellem disse kamre tillader H-atomer igennem, men kun hvis de afgiver deres elektroner. Elektronerne smutter da igennem ledningen og afgiver en ladning. Når de kommer på den anden side, samler de sig igen med to H-atomer og en O-atom og laver derved vand. Som I sikkert kan forestille jer, vil der være problemer med opbevaringen af brinten, da brinten er en meget lille partikel og vil derved kunne gå igennem metal ved et meget lille tryk. Vi har tænkt at undersøge dette problem og fundet ud af, at hvis vi laver meget raffineret stål, vil vi kunne få brinten helt op på et tryk på 4000 atm, hvilket er meget. Dette vil give en meget god kørerækkevidde, men det vil også give en stor potentiel fare, da du vil køre rundt med en beholder under tryk. Denne tank vil fungere på samme måde som en bombe i et trafikuheld. For at regne ud, hvor meget brint vi har i en tank på 1 kvadratmeter, bruger vi formlen P gange V lige med N gange R gange T. P står for trykket, V står for volumen, N står for mol, R står for en konstant, og T står for temperatur i Kelvin. Vi har både trykket, volumen, konstanten og temperaturen, så vi skal bare isolere mol. Vi vender formlen om og får derved N P gange V divideret med R gange T. Det giver så 163,60 mol. Og hvis man propper det i en normal brintbils motor, vil det nogenlunde give rækkevidde som en normal benzinbil. Det kan være farligt at køre rundt med en sådan potentiel bombe. Vi har derfor tænkt os at lave to tanke. En med kvælstof og en med brint. Disse skal jo have ventiler for tankene, som går ind i et samlet rør. Kvælstoffet skal være der i tilfælde af lækager, så det vil fjerne brintens eksplosionsfare. Hvis det skulle ske, vil brinten og kvælstoffet der ledes ud denne vej for at skabe en kontrolleret udvidelse. Udover det vil vi udenom tankene lave et tykt metalkappe for at beskytte tankene fra punktering. Også vil bilen være designet med tanken om kontrolleret deformering. Dette er en teknik, hvor vi sørger for at være på den sikre side, hvis det var, at der skulle ske et uheld. For eksempel hvis nogen kører op i dig bagfra, vil ophænget under tanken knække først, så tanken falder ud af bilen, og derved ikke bliver mast. Hertil vil metalkappen også være beskyttelse.